Halløjsa alle sammen, og velkommen. Det er Shieldmaiden.dk eller Skjoldmøen.dk, og i dag tager vi et lille kig på et spil, der hedder Ostrich Farm, eller også kaldet Strudsefarmen. Det er et Steam-spil, lige pt. Er der en demo oppe, der er gratis, og den skulle komme ud til maj, det fulde spil. Udviklere og udgiver er Hedgehorse, og det simpelt og enkelt handler om, at man har de her strudse i forskellige farver, som man skal få til at parre med hinanden og give nogle forskellige farver afkom. Så lad os prøve at tage et kig på det. Vi prøver at lave et spil her. Der er over 1 million forskellige variationer af farver, når det fulde spil kommer ud. Lad os se. Halløjsa farmer. Vær klar til at udføre ordre fra selektive shopper eller selektive customers, handlere. Tag din stråhat og lad os komme i gang. Først så skal vi vælge en indhegning. Min erfaring siger mig, det er godt at vælge nogen, hvor der er flere farver. Så er der de forskellige ordre. Her det skal være en baby i en forskellig farve. Her det er lige meget hvilket køn og hvilket alder, men den skal være blå, og et æg. Her der er det lige meget hvilket farve på begge to, og hvilket køn. Så jeg tænker lidt, når vi har den her, hvor der er flest røde, vi tager den her. Så kan vi så køre hen til indhegningen, hvor vi går tættere på, og så skal vi sætte en fodertro, et æggehytte og et vandtru op. Nu skal vi så have dem til at gå i gang. Vi har en han, 2 voksne hunder og en han baby. I hjørnet heroppe kan vi se, at der er et ikon, hvor der kan se, at vi har pt. 4 strudse. Og hvis vi går ind under der, kan vi se de forskellige farver på de 4 strudse samt deres alder og køn. Her kan vi se, om vi har nogle æg. Essens er det, vi skal bruge fremadrettet til at købe hytter osv. Så er der en ønskebrønd, hvor det er, at der kommer nogle forskellige op indimellem, hvad vi skal gøre. Lige pt. Skal vi producere 5 æg. Han parrede med hende, det lykkedes, der kom hjerter, og nu er hun i gang med at lægge et æg. Vi tager ægget, for den skal vi bruge til vores opgave. Han er lige ved at drikke vand. Til at starte med kan man flytte lidt rundt på dem, for at få det til at gå hurtigere. Du kan ikke flytte hunderne, fordi så vil parringen være mislykket. Men du kan tage hannen og flytte hen til hunderne. Så vil han ikke tage det som et mislykket forsøg. Herinde der har vi mad og vand. Vi har det, de kalder plain, altså almindelig. Hvis vi bruger den, er det random, altså forskelligt udfald. Hvis vi tager male, så er det mandlig afkom. Hvis vi tager female, er det kvindelig afkom. Ved foder har vi det, der hedder plain, altså random, forskellige farver. Så er der det, der hedder mono. Det giver enfarvet fugle. Duo giver tofarvet, og trio giver trefarvet fugle. Hvis vi prøver at gå ind under her, så kan vi se, at der kan man købe hytter, foder, vandtru. Der kommer nogle flere forskellige ting. Og her, det er hegn, hvis vi vil dele det op. Hvis vi går tættere på, når han danser for hende, så vil der komme den her drumroll imens. Hvis det mislykkes, hvilket det ikke gjorde heldigvis, men hvis det mislykkes, så vil hun ikke være interesseret i mænd for et stykke tid, og han vil gå et sted hen og stikke hovedet i jorden i et stykke tid. Hvis det lykkes, så er han allerede klar til at danse med den næste. Er æggehytten optaget, vil hun automatisk vente på, at hende her, hun er færdig. Vi lader hende ruge det her æg ud, eftersom vi også skal bruge en fugl i rød, og vi skal bruge en ekstra baby. Lige nu er han ret effektiv. Det har lykkes for ham hver gang indtil videre. Vi har selvfølgelig allerede en baby, vi kan sende afsted, hvis vi ikke får nok, men jeg foretrækker at beholde, så vi har 2 hanner og 2 hunder til næste omgang. Men nu må vi se, hvad der sker, fordi vi kan ikke forudsige udfaldet af de her æg. Det lykkedes at udruge. Lad os se, hvad det bliver til. Det blev en lille tofarvet han. Så sender vi ham her afsted. Vi vil gerne beholde den tofarvet. Se, så har vi den her. Så er det en rød, vi gerne skal have afsted. Hende her, hun vil op og lægge et æg. Og ham her, han er klar til at danse igen. Når han lige... Hvis hende her, hun ellers har lyst. Hun har jo lige lavet en unge. Nu har vi en unge mere i gang. Så det er dejligt. Det er sådan, at når det er random color eller forskellige farver, de hvide fjer har, så er det lige meget, hvilken farve man sender afsted. Og man kan også godt sende de tofarvede afsted. De vil også gælde i det tilfælde. Det gør de efter den nye opdatering, der er kommet.
Til at starte med, der var det kun, hvis man havde en enfarvet, der ville gælde. Lad os se, hvad den her unge det bliver. Det blev en lille enfarvet han også, det blev en lille ferskenfarvet han. Men vi har egentlig ikke så meget brug for så mange hanner, så når ham her han er færdig med at danse, så tror jeg, vi sender ham afsted. Fordi så har vi de her 2 hanner i morgen. Fordi vi har jo en rød hund i forvejen, så det er ikke så nødvendigt med den røde han. Vi skal tænke lidt fremad, fordi vi ved ikke, hvad den næste opgave kommer til at være. Så lad os sende Matthew her afsted, selvom han har været en god avlshan. Nu kan vi se, at vi har gennemført opgaven, og vi kan komme videre. Hvis man ikke gennemfører opgaven, så afsluttes det. Det vil sige, så er man færdig, så skal man starte forfra. Lige pt. På demoen her, der er der 5 eller 6 dage, man kan spille. Men fremadrettet, der kommer det også til at være sådan, at man kan, sætte den i send mode, hvor det ikke gælder om at udføre specifikke opgaver, men derimod bare hygge sig med at producere. Vi har valgt en ordre, der hedder lige meget køn og alder, men 2 blå fugle. Vi har 1, så forhåbentlig kan vi nå at få en blå fugl mere. Ellers så er det forfra. Så er det ævle bøvle, og så er det forfra endnu en gang. Nu må vi se, hvad der sker. Det gav 1. Jeg ved ikke, om den gælder med, når den er 2-farve, men vi kan da prøve at sætte hende herover. Det gør den ikke, for det skal være fuldfarve blå, vi skal bruge. Så vi håber på at få en fuldfarve blå hund mere, eller en fuldfarve blå unge. Fordi, som du kan se, så alder og køn er lige meget. Det skal bare være fuldfarve blå, dem vi skal sende afsted. Nu har vi fået de 5 æg, vi skulle, så vi kan gå ind under her. Så kan man vælge nogle forskellige. Vi kan vælge en, hvor æggeproduktionen er 10% hurtigere, det vil sige, at de udruer ungerne 10% hurtigere. At vi har en ekstra plads i vores hytter, eller at vi får sjældnere ordre, hvor det er med køn. Jeg vil godt have, at det går hurtigere. Sidst jeg tog den her, den er egentlig smart nok, men sidst jeg tog den her, der virkede det ikke alligevel, så jeg vælger den her. Forhåbentlig gør det, at det går lidt hurtigere med at udruge, og vi så kan nå noget mere. Her kan vi se, nu er der en stjernemarkering. Det vil sige, at vi kan gå op og se, hvad vi har valgt for nogle gevinster. Og vi har et æg undervejs lige pt. Man kan vælge at få incubator later, senere hen. Det vil sige, så vi kan udruge flere æg via udrugningsmaskinen frem for at bruge æggehytterne. Det går også lidt hurtigere, når det er udrugningsmaskinen frem for de selv ruer ud. Lige nu er det stille og roligt, der sker ikke så meget, fordi æggehytten var i brug. Men det ser ikke for godt ud med at nå de forskellige. Som sagt, lige pt. Er den gratis på Steam demoen. Der er ikke så mange dage at spille af, men jeg synes det bestemt er værd at gå ind og prøve demoen. Vi tager bare et lille hurtigt kig på den. Det er ikke sådan, at vi nødvendigvis spiller hele demoen igennem. Der er cirka en halv times gameplay, hvis man spiller hele demoen, som den er lige nu. Må vi se. Det kan jo være, at vi går i gulv med den ordre her. Og så er det bare sådan, det er. Og så har vi fået et lille hurtigt indblik i, hvad spillet er. På dansk også. Jeg har lavet nogle videoer, hvor jeg gennemspiller hele demoen på engelsk, som I selvfølgelig er mere end velkommen til at gå ind og se også, hvis det er, at spillet har interesse. Det er bare et lille kig på dansk. Fordi det ser ikke meget ud, som om at vi er heldige at få de 2 blå, vi skal bruge. Selvfølgelig, hvis hun laver en blå unge nu, så har vi de 2 blå, fordi vi kan sende hende afsted. Og vi har rigeligt med hunder til i morgen, fordi vi har 3 hundunger. Men nu må vi se. Vi kan nå en enkelt unge mere, men jeg er ikke særlig forhåbningsfuld. Det blev selvfølgelig en hvid unge, så medmindre vi er rigtig super heldige,
så kommer vi ikke videre herfra med spillet. Desværre. Men så har I fået et lille kig på, hvad det vil sige, strudsefarmen eller ostrich farm. Og så håber jeg, at det giver lyst til at gå ind og kigge noget mere på spillet. Jeg synes i hvert fald, det virker som et rigtig spændende spil, og som sagt, lige nu er det begrænset, hvad man kan nå, og det er begrænset, hvor mange man kan nå at få. Men vi kan se, at vi har jo en tofarvet her, for eksempel rigtig flot, og med lille sød frisyre. Og der er forskellige frisyrer på dem også. Og der kommer mange flere mønstre og frisyrer, når det fulde spil kommer ud. Som sagt, der kommer til i alt at være omkring 1 million forskellige mønstre, man kan gå ind og lave, når det er. Så derfor, så vi kan ikke nå at udfylde den her ordre, uanset hvordan og hvorledes. Fordi nu den her, hun kan komme i æggehytten. Jeg tror simpelthen ikke på, at hun kan nå at udrute æg. Og at vi er heldige, at det er en blå, inden vi skal sende afsted med lastbilen nu her. Jeg ved godt, det går okay hurtigt, men lastbilen venter altså ikke så længe igen. Så lad os nu se. Jeg tror ikke meget på det. Nej, vi når det ikke. Og det er også helt i orden. Se, så står der You Lost. Og så kommer man ud til startskærmen igen, fordi så kan man starte forfra igen. Og det er sådan set det handler om selve spillet. Jeg håber, I hyggede jer med at følge med her, og at vi ses igen. Hvis det er noget for jer, så kan I som sagt gå ind og se videre på de engelske, jeg har lavet. Og jeg håber, I vil følge mig, like, subscribe, follow, I ved. Og Shieldmaiden er out. Skjoldmøen siger hej hej.